kørt op ad en bakke. Han har ikke luft til andet end en tommel op. Men kommer der en tommel op fra en jide, så er det en god ting. Vi får. Yes, en tur ud i skoven her, som slutning på arbejdsdagen. Og så rammer vi lige ind i Riges kurver. Meget lækkert herude i skoven. Så Helle giver den gas ned af Riges kurver der. Bare jogten op i bedste Pogacar-stil. Og så... Fedt, mand. Der fik vi lige kørt mountainbike-sporet igen. Det var sygt nice. Aften. Det er vi lige. 3, 2, 1.